der med den smarte tøjstil. Nu kan du godt begynde at øve dig på dansetrinene, for i de næste 60 mega seje minutter er det Jens Corner her på Radio SNR. Så fyr godt og grundigt op for volumen og gå fuldstændig amok, for nu begynder det. Jeg så ind i dine øjne, og du fortalte ting, du gerne vil prøve, sagde The Weeknd her på Take My Breath. Så starter 56 mega seje minutter her på Radio SNR, for du har tunet ind på kultprogrammet Jens Corner. Mit navn er Jens Bertelsen, manden, som ikke bryder sig om janteloven her i Danmark. Og det her er jo programmet, hvor jeg besøger sanger og skuespillere eller andre kendtiser eller upcoming artister. Og i dag, ja, der har jeg besøg af sanger og rapper Jenmar, og velkommen til dig. Tak. Og du er jo en gut, som... Du startede jo faktisk for mange år siden med at rappe og synge, gør du ikke? Hvor var det? Jeg startede faktisk nu, altså alt form for musik, det startede lidt i en alder 11, hvor jeg så sådan rigtig begyndte, hvad skal man sige, at lave musik, da jeg var 13. Okay. Jamen altså, så har du jo været på banen i mange år, og var det sådan, du gik og rappede og sang lidt for kammeraterne? Det startede faktisk med, jeg tænker, mange i min aldersgruppe, de hørte jo meget til Michael Jackson og sådan ting. Ja, selvfølgelig. Så man vil jo gerne vide, hvordan indspiller man, hvordan producerer man og sådan ting. Så, så jeg gik jo på jagt efter at finde viden, hvordan gjorde man, og skrev til en masse producer, om de ville lære mig det. Ja. Men det var så ikke lige muligheden at få, altså de ville opkræve jo alverdens penge for det. Ja, dengang der var det lidt dyrt, og det var også meget sådan noget med, at man skulle måske igennem en pladekontrakt, og hvad ved jeg. Lige præcis. Så... I dag kan man gøre meget selv, kan man sige. Ja, det kan man i dag, ja. Men jeg fandt faktisk mulighed dengang. Brug de ører, vi har, og prøve at få det selv ud så professionelt som muligt, uden jeg vidste, hvordan man sådan rigtig skulle gøre. Altså, det lyder jo også rigtig fedt, når du rapper, altså, det må jeg jo sige. Altså, nu har jeg jo hørt nogle af dine rap-nummer, og du minder jo meget om sådan nogle rapper fra USA eller sådan et eller andet. Ja. Altså, nu har jeg lavet dansk musik i, skal man sige, lige siden jeg startede, som det folk, der, altså det, jeg har udgivet, det dansk musik, og jeg er jo på vej ind mod noget internationalt, jeg vil gerne lave engelsk. Ja. Det er jo det, jeg altid har brændt for. Ja. Så det er lidt det, jeg sigter hen mod af nu her. Ja, selvfølgelig. Hvis vi lige skal bare sådan, jeg ved ikke, hvor lyst til lige springe ud, det er bare sådan lige et lille kort rap, sådan live her i radioen, så du hører det af, sådan, fordi det, du har en rigtig fed stemme, synes jeg. Jo. Engelsk, dansk. Ja, bare prøv på engelsk, fordi så er det meget, der minder lidt om det der fra USA. Vinny, Vinny, Vici, I came, I saw and I made it. I was busy, 10 years passing, now I'm faded. And I ain't fake ID, all niggas trying to find me. I boss so hot, the motherfuckers really wanna sign me. I'm so confident. Okay, fedt. Jamen, som man nok kan høre, så har han styr på rappen. Det kan man roligt sige. Nu skal vi jo også, vi skal faktisk lytte til din helt nye single, og den hedder Ooh Baby, og den er så på dansk. Ja. Hvorfor var det så, du valgte at lave det her på dansk så? Det er faktisk, hvad skal man sige, det er en personlig sang, samtidig med, at det til sidst jo endte med at blive en kampagnesang for smag og energidrik. Ja, okay. Og det var så oplagt, at det skulle være dansk, og det er jo dansk mærke. Også mere for at fuldføre de sidste projekter, jeg havde på dansk, fordi der er mange gode sange, jeg har haft liggende og samlet støv, som der har lagt og samlet støv, som jeg gerne vil ud med. Så det var en af de få, som jeg lige gerne vil fuldføre. Okay. Men hvad med det der energidrik? Var det firma, der henvendte sig til dig omkring det her? Det var faktisk, altså det lå lidt op til sig, altså begge dele. Det gik begge veje, fordi det var, at nu er jeg også selvstændig ved siden af, laver en reklamefilm. Okay. Så det var meget sådan lidt mund-til-mund kontakt, hvis det giver mening. Ja, selvfølgelig. Det er også en rigtig god... Ja. Måde at gøre det på også. Ja, så den kørte jo igennem den vej, og det var de interesserede i, og det er også gået vanvittigt godt lige nu. Så mit navn er i alle butikkerne, så i hvert fald alle menu, og normalt butikkerne lige pt. Jamen det er da ret cool, hva'? Ja. Hvad, det er jo ikke sådan lidt stolt, når du så lige kom ind i butikkerne? Jo, altså man skulle lige forstå det. Det er jo et stort skridt, for det er jo sjældent, man ser artister med deres egen navn i butikkerne, især som independent artist. Ja. Ja, så det er stort. Ja, det synes jeg, det er ret cool, det der, det må man sige. Men nu skal vi også lytte til noget, der er cool, for vi skal jo lytte til din nye single. Fortæl, hvorfor jeg har det sådan. Jeg håber, at du er ærlig og svarer mig, for du burde være min baby. Her er det Jenmar med nummer Ooh Baby.
Du skal tilbage til mig, for du ved, jeg stadig har dig. Jeg håber, at du er ærlig og svarer mig, for du burde være min baby, sagde Jenner her på nummeret baby. Du vil ikke være alene, så du går hjem og lader mig stå her i regnen, så jeg bliver sindssyg. Her er det Custom Me, Peter Bellis and Tommy med nummeret Left Me in the Rain. Jeg bliver sindssyg i hovedet, for du lader mig bare stå her alene i regnen, imens du går din vej, sagde Custom Me, Peter Bellis and Tommy her på Left Me in the Rain. Og så har jeg selvfølgelig producer, rapper og sanger Jenner her i studiet. Hey guys, corner her på Radio SNR. Og Jenner, du tilbyder jo også lige frem undervisning til folk. Ja. Er det en sang, eller hvordan skal det forstås? Det er alt inden for ja, hele produktionen faktisk. Også musikvideo. Okay. Det er det hele. Mere fordi, at jeg selv synes, det var umuligt at finde dengang en samlet løsning på det. Ja. Så de kan komme hen og få sparring med en, der har været her i branchen i et godt stykke tid. Ja. Hvor jeg så hjælper dem med sangskrivning, topline, producering af beats. Indspilning, altså det hele. Hvad så, har du så nogle gange også nogle kendte, der kommer til dig, eller er det mere? Ja, jeg har faktisk arbejdet sammen med nogle af de velkendte artister nu til dags. Ja, hvem er det så? Der er nu Naui, kalder han sig. Ja. Jeg har haft studie lige ved siden af Ice Kid. Okay, ja. Dem arbejder sammen med også. Ja, der er en lille chat for dem, de er jo... Nå, chat, ja, det er rigtigt. Og Zacharias. Og Zacharias har også på besøg. Så der er gang i den, og du har lidt hosteri. Ja. Ja, ja. Men det går nok ikke sådan lige over, jo. Nej, det er det. Men det, der er rigtig, rigtig fedt, og så er det jo også noget med, altså du producerer jo som sagt også andre sange, ikke? Ja, lige præcis. Ja. Hvor mange kunstnere har du egentlig udgivet musik for? Altså, ja, de har jo selv udgivet det, men de har... Men de har jo indspillet ved dig. De har jo indspillet ved mig før i tiden, og ja. Det har jo været rigtig, rigtig, rigtig mange. Og hvor nærmest 20% af dem er signet hos enten Sony eller Universal nu. Hold da op. Okay. Så det er... Jeg er jo stolt af, at jeg har været med til at bidrage på et eller andet punkt. Ja, det må man da sige, Hvad så, er du så en rigtig god producer efter din arbejde? Ja, faktisk, hvis jeg skal være helt ærlig, så vil jeg mene, at jeg er en lige så god producer, som jeg er sanger, vil jeg sige. Hold da op. For jeg mener, jeg er god til at, hvad skal man sige, det er ligesom, hvis jeg sætter i hvert fald hjertet i alt det, jeg laver. Ja. Så hvis der er noget, jeg gerne vil, så går jeg all in på det. Og det var hele den proces med, hvor jeg startede med at producere først, og gik all in på det. Mm. Og så begyndte jeg med at synge, og gik all in på det. Sangskrivning, gik all in på det. Og så jeg stopper ikke før, jeg har nået det punkt, hvor jeg sidder og tænker, jeg kan ikke blive bedre. Så det er lidt det der med, jeg er meget, hvad skal man sige, vidensulten, og viden efter at blive bedre end andre. Og så jeg er ikke sådan en type, der sidder og ser, det kan godt lyde lidt, hvad skal man sige, arrogant på en måde, men det er slet ikke sådan ment. Men jeg er sådan en type, der godt kunne se. Jeg vil hellere se sådan en som Kanye West eller Drake, som en, jeg godt kan nå, end at se dem som noget, jeg ikke kan nå. For hvis det var sådan, jeg så dem, så ville jeg ikke engang gå ind i branchen. Nej, men det, altså, alle har mulighed for at komme til at arbejde sammen med nogle kæmpe store. Ja, lige altså, præcis. Hvis man bare er dygtig nok, så skal de nok finde frem til en lige på et eller andet tidspunkt. Ja. Og nu er jeg jo også sådan en person selv. Jeg hader jo den her jantelov, vi har her i Danmark. Ja, synes jo bare, at man skal sige, jamen, du er da pissegod til at være producer, du er da pissegod til at være sanger og rapper osv. Og så ved man jo godt, jamen, så er der også nogle ting, man er dårlig til, men så bare fokusere på det, man er god. Det er faktisk det, men så det er lige de ting, altså det er sådan, at sådan mennesker siger sådan lidt, hvis der er nogen, der sådan lidt mener, at det lyder ikke så godt, så går jeg også direkte ind i problemet og finder en løsning på det. Ja. Så jeg vil gerne, det er fordi, jeg vil gerne have, at det skal være på lige, hvad skal man sige, jeg vil gerne prøve at løfte alting op, så hvis teksten, lad os sige, at, for eksempel så synger man godt, men man skriver ikke gode tekster, så går jeg ind og løfter det punkt. Hvor tekstkrummen bliver lige så højt op som det andet. Så er det lidt det, jeg gør, end at give op på den del, hvis det giver mening. Ja, du er sådan lidt en fighter. Ja, helt klart. Også fordi jeg brænder for, hvad skal man sige, blive bedre. Ja. Men der er jo også mange producer, man kan være nogen at sige, at så uanset hvor god producer man er, så hvis man så går til en anden producer, så siger han, der er altså lige det der ham producer, og det er altså ikke helt så godt. Det har jo også noget med øvene at gøre. Helt klart. Altså, og det er jo forskelligt fra person til person også, jo. Det
Det er det, det er det. Men det er, hvor jeg har hørt af dem, der har indspillet hos mig for en gang i tiden. Det, jeg har fået ros for, at jeg har været god til at sætte mig ind i forskellige genre, selvom det ikke er noget, jeg sidder og laver til daglig. Også fordi jeg er sådan en type, der godt kan finde på at høre rock og sådan ting. Ikke frivilligt, men for at finde ud af, ja, selvfølgelig. Hvad er det, der er ved rock, og hvad er det, folk de finder fedt i det. Ja, ja. Og det er samme med i alle andre genre, og så kan jeg godt finde på at gøre det, at jeg sætter mit touch på det. Ja. For at finde ud af, okay, kan jeg gøre det bedre på en måde, kan jeg gøre det mere lyttervenligt, så det bliver en bred målgruppe. Ja. For at ramme så godt som muligt, ikke? Ja. Ja. Det lyder til, at du er en producer, der sætter ind i tingene og er dygtig til det. Super godt, jamen så fik vi lige en lille snak om det. Jeg kan lide dig, og undskyld for det, jeg har gjort. Jeg har ikke lyst til at forlade dig, så hvad skal jeg gøre? Her er det Max med nummeret Like You. Jeg elsker dig så meget, så undskyld for det, jeg har gjort. Jeg har ikke lyst til at forlade dig, så hvad skal jeg gøre? Sagde Mox her på nummeret Like You. Jeg har tabt igen, som en tårer i regnen, eller som ildebrand, der taber flammer. Er det forkert at græde over alle de løgne, jeg har fortalt? Her er det Headstrong med nummeret Lost. Ja, det er forkert at græde over alle de løgne, jeg har fortalt, for jeg har tabt igen som en tårer i regnen, eller som ildebrand, der taber flammer, sagde Headstrong her på Lost. Du ved, at jeg har dig, og at jeg ikke kan undvære dig, og selvom livet kan være svært, skal jeg nok klare det. Her er det Custer Me med Deep Inside My Mind. Selvom livet kan være svært, skal jeg nok klare det. Jeg ved, at jeg har dig, og at jeg ikke kan undvære dig, sagde Custer Me her på nummer Deep Inside My Mind. Og så har jeg jo selvfølgelig Jenner, rapper, sanger og producer her i studiet her i Jens Corner, her på Radio SMR. Og Jenner, nu skal vi jo selvfølgelig lige høre om det dit pinlige øjeblik i dit liv, for det spørger jeg jo sådan set alle mennesker om. Ja, der er mange pinlige øjeblik. Ja. Jeg havde jo for eksempel, nu har vi også snakket om det med at indspille for andre artister, så havde vi brugt sådan 5 timer på en virkelig dårlig PC, okay. Dengang kan jeg huske, og skulle indspille. Så det var lidt, vi har brugt 5 timer, og så var jeg sådan klar til, at det skulle leveres. Det var lige om hjørnet. Og jeg vidste jo godt, at min PC, den havde ikke, der var ikke, altså så snart man hævde batteriet ud, så slukkede den fuldstændig. Så den krævede, at der var ledning i konstant. Ja, for jeg har så ikke glemt den anden. Ja, lige præcis. Lige sekundet, inden jeg skulle til at bounce MP3'en ud, så ryger jeg stikket af. Nej! Og det hele blev slettet. Nej! Og jeg ved ikke, hvad der skete. Og vi har lavet den perfekte sang. Det var så pinligt. Jeg vidste ikke, hvordan jeg skulle forklare mig ud fra det, og hvordan jeg skulle gå. Så det hele vejen om igen. Det er en af de... Du tog lidt til at fortælle kunstneren, at vi skulle til at lave det hele forfra igen. Ja. Altså det var jo helt, der var sgu ikke, der var ikke så andet at gøre, og jeg var så træt, så det var lidt... Ja, okay, det var, hvad tog kunstneren det så? Jamen han var heldigvis tålmodig, så, så det... Han blev lidt forskrækket, gør han ikke? Jo, altså der var selvfølgelig sådan, hvad skal man sige, en dårlig oplevelse, men det blev reddet heldigvis 5 timer efter igen, så 10 timers session. Ja, okay. Ja. Ja, men så var man da i hvert fald også godt og grundigt øvet i det, kan man så sige, når man lige skulle have det hele en gang mere. Ja, Nå, Jenner, vi skal jo også høre lidt sådan, at hvad du er sådan lidt for en person ved at nævne 2 ting. Ja. Og så er det ligesom den ene ting, som du skal sige, det er du lidt mere til, frem for den anden ting. Ja. Så vi hopper ud i det, rap eller sang? Uha. Ja, den svær ikke for dig jo. Ja, fordi jeg er sådan lidt 50-50 på begge dele. Jeg kan dog lide sang noget mere. Der er mere noget det melodiske er jeg mere til, vil jeg sige. Men flowmæssigt er det jo rap. Ja. Så det er den blanding, jeg sidder i. Så det er, men hvis jeg skulle hælde mod en af de to, så er det nok sang. Ja, du er altså en sindssygt god rapper, må jeg så sige. Jo, tak. Så blondine eller brunette? Uha. Ja. Det dømmer jeg så ikke så meget på. nok brunette, hvis det skulle være. Ja? Ja, okay. Og hvorfor det? Altså det... Nu skulle jeg vælge. Ja, så, ja. Altså, det var meget sådan til det mørke form. Det ved jeg ikke. Jeg tror... Nej, men det er jo ikke fordi, at jeg... Det ved jeg sgu ikke. Nej. Det men altså, ikke. Det er jo også fint, men nogle gange simpelthen kan jeg svare på, hvorfor. Det er bare sådan, det er. Ja, ja. Så er der bøf eller pizza? Bøf.
Ja, det er også godt med sådan en rigtig lækker bøf. Ja, ja, lige præcis. Ja. Sommer eller vinter? Det skulle være sjovt. Om sommeren, så vil jeg gerne have, der er vinter. Om vinteren, så vil jeg gerne have, der er sommer. Så det er sådan lidt, hvad skal man sige? Ja. Hvis det er en sommer med lidt blæst, så det ikke er alt for varmt. Ja. Så heller jo mest af sommeren, uanset hvad. Men om vinteren, så er det også sådan lidt det der med, så savner man. Mm. Ja, om sommeren, så savner man vinter, så man savner lidt kulde også nogle gange, når det bliver for varmt, og så om vinteren, så vil man gerne have varme tilbage. Ja, så det er også bare fedt det der, hvis det så en gang imellem lige kommer lidt sne, fordi det er ja. Flot og så hyggeligt, men det er bare ikke så meget, vi har det her i Danmark. Nej. Så er der Snapchat eller TikTok. TikTok. Ja, er der meget på TikTok? Jeg synes, TikTok det er nok det, jeg synes, det er genialt videndeling på til de korteste sekunder. Mm. Du kan finde alt derinde. Ja. Jeg synes, det er så fedt, at man kan, hvad skal man sige, man som, altså, jeg, du kan gå ind og sætte noget ind, som jeg ikke vidste noget omkring. Mm. Folk, de går meget personligt til den også, når de går, og du kan søge efter alt. Ja. Der er ikke nogen kategorier, du ikke kan finde derinde. Nej. Og det er fedt, det der med, at man lige kommer lidt tættere på et eller andet sted, føler jeg. Og lære mange ting, også dans og sådan ting. Du kan lære alt derinde. Ja. Det er jo nærmest YouTube på max, er det 3 minutter nu? Ja, maks 3 minutter nu, ja. Så, og de fleste, de laver det jo på de der 30-60 sekunder der. Ja, nemlig. Så ja. Det er genialt. Jeg tror, det er 15 sekunder, og er det ikke 30 sekunder? Jo, det er 15 faktisk, ja. Så ja. Jamen altså, det er rigtigt, og det er jo vist også den mest voksne platform, medieplatform i verden nu, tror jeg. Fedt. Ja. Jamen, det går i hvert fald rigtig godt for dem, så det er... Ja, helt sikkert. Men TikTok har faktisk eksisteret, er det over 9 år eller sådan noget? Ja, det hed faktisk Musical lige før. Nå, okay. Jeg kunne godt huske det dengang også, og jeg brugte det også dengang. Nå. Det var bare ikke lige så stort dengang. Nej. Men det er jo det, der er så fedt for musikere, så er det jo en genial platform. Fordi de danser der. Ja, selvfølgelig. Challenges, ja. Så er der lidt om fast forhold eller single. Jeg har det godt som single. Ja, okay. Jamen, det er også godt, at jeg kan skifte lidt ud i kvinder en gang imellem. Ja, det er mere sådan der, du ved, nu har jeg jo en datter. Ja. Så jeg har sådan der... Jeg er en meget person, der godt kan lide at være med mig selv. Okay. Og give den kærlighed, jeg har til min datter. Ja, selvfølgelig. Så alt, hvad jeg gør for en. Ja, det er dejligt. Ja. Så er der Ferrari eller Lamborghini? Altså... Oha. Det var svært, kan jeg godt høre. Ser man ikke mere Lamborghini og en Ferrari i Danmark? Ah, jeg tror, det er omvendt. Så tager jeg sgu en Lamborghini. Ja, men den er også, jeg vil også sige, det er toppen af poppen. Ja. Så kommer Ferrari lige efter. Ja. Så er der by eller land? Er du bymenneske, eller er du, kan du godt lide at være på land? Jeg er mere til landmenneske, faktisk. Ja. Altså, det var mere fordi, jeg har været vant til, at jeg har boet i København, okay. Aarhus og Odense. Jeg har boet alle store byer, men nu bor jeg tæt på Aalborg. Så jeg er lidt mere det menneske, der gerne vil have fred og ro til at kunne... Ja. Nu skal du simpelthen have lidt ro i hovedet. Ja. Så er der hygge hjemme eller byture? Hygge studiet eller hjemme, vil jeg have sådan lidt. Ja. Jeg kan godt lide at være, hvad skal man sige, have et roligt område. Okay. Jeg kan selvfølgelig også godt lide at være ude, men det er med måde, har jeg det på. Ja. Okay. Ja. Jamen, Jenna, nu fik vi i hvert fald lige et indblik i, hvad du er for et menneske. Ja. Jeg er ikke den type pige, der bare lukker dig ind i min verden, og jeg vil ikke lege din leg, for du er en bad boy. Her er det Anella med Gøtsen Gørler. Jeg vil ikke lege din leg, for du er en bad boy, og jeg er ikke pigen, der lukker dig ind i min verden, sagde Anella her på nummeret Gøtsen Gørler. Det er så vigtigt det her, så fortæl mig, at du kan være ærlig over for mig, for det gælder vores fremtid sammen. Her er det Andy Moore med nummer Safe on Both Sides. Skal vi have en fremtid sammen, så er det vigtigt, at du fortæller mig, om du er ærlig over for mig, sagde Andy Moore her på Safe on Both Sides. Jeg kan føle, at det er i nat, at det bliver helt fantastisk, og min drømme går i opfyldelse. Så det bliver et vendepunkt i mit liv. Her er det Dimitri Glasgow med nummeret Feel It Tonight.
Nu sker det, jeg kan mærke det, og det bliver helt fantastisk, for i nat bliver et vendepunkt i mit liv, sagde Dimitri Glasgow her på nummeret Feel It Tonight. Og jeg har jo producer, sanger, rapper, Jenmer her, Jens Gårdner her på Radio SNR, og Jenmer, vi skal jo lige her til sidst høre lidt, om du måske eventuelt har en lille sjov, kort ting, du kan fortælle fra, når du har optrådt. Ja, det var faktisk en af mine første optræder. Ja. I Fældborg, det er sådan, hvad skal man sige, lidt ligesom et halvvalg. Mm-hmm. Der skulle jeg, det var faktisk sammen med nogle kammerater, der skulle op og optræde. Ja. Og jeg præsenterede os som Jennevar. Så jeg så sagde jeg faktisk, jeg har min dreng med mig, Jennevar. Så det var sådan lidt, hvad foregår okay. der? Og jeg stoppede det slet ikke. Altså, det var også et tidspunkt, hvor jeg kom til at, i løbet af den aften faktisk, kom til at træde på ledningerne, for det var, der var ledninger til. Og var ved at falde ud af kanten, altså det var helt... Så det var ved at gå helt galt. Det var ikke sådan, du fik hævende stikkene ud også, så der lige pludselig kom ud af det. Nej, jeg nåede lige at stoppe, men det folk de kunne godt se det i hvert fald. Det var helt tydeligt. Okay. Nå, jamen så skal vi jo her til sidst også høre lidt om fremtiden. Hvad forventer du af fremtiden, og hvad skal der ske? Og eventuelt nogle nye sange, eller hvad? Altså, jeg har meget nyt på vej. Ja. Nu har jeg lige udgivet, eller planen er udgivet i de sidste danske sange, jeg har. Ja, jeg har du udgivet også nogle rapnumre og noget, ikke? Ja, det er en blanding af sang og rap. Ja. Nemlig. Okay. Jamen altså, det er jo også fedt. Så det er, altså, det er jeg altid sigtet efter. Det er faktisk nogle sange, som jeg regner med, godt kan nå det sted, jeg gerne vil hen af. Ja. Som jeg udgiver efter de sidste par danske sange. Mm. Okay. Så alt fokus er på. Ja. Jeg har også lagt mærke til, at der er nogle af dine sange, de er ekstremt korte. Altså, det er sådan under 2 minutter. Den har jeg hørt mange gange før. Ja, hvad kan det være? Fordi jeg tænker sådan, de fleste de laver sådan en sang på omkring 3,5 minutter, sådan nogenlunde, ikke? Ja, lad os sige, det er en blanding af utilfredshed, perfektionistisk og måske dogenskab. Okay. Kan man sige. Ja. Hvad skal man sige, jeg kan godt sidde med et projekt, og hvis det går galt lige pludselig, ja. Så vil jeg hellere udgive det, mens jeg har det godt med sangen, ja. End at fortsætte med at prøve at... Selvfølgelig. Ja. Jamen det er jo også, at man kan vende rundt sit, så længden på sangen er jo også lidt lige meget. Det er bare, man møder nogle gange nogle sange, som er ekstremt korte, og det var det i hvert fald en af dine, der var i hvert fald. Ja. Jennifer, var der andet, du ville sådan ligesom her til sidst fortælle om, hvad du regner med fremtiden? Ja, altså jeg synes... I skal holde øje med det engelske musik, jeg kommer ud med. Mm. Det bliver anderledes, og det er i hvert fald det, jeg altid har drømt om. Så det er både nogle projekter, jeg faktisk har været i gang med fra 2016 af. Ja. Og ja, det er noget, der har lagt os sammen støv, men som stadig kan gå i dag. Okay. Og så har jeg nogle hemmelige artister, jeg har kontaktet i udlandet. Nogle er faktisk okay store. Hold da. Jeg har været i kontakt med en kan afsløre. Ja. Busta Rhymes. Nå, okay, ja. Yeah. Så jeg håber på, at det hele det kører i hus, og jeg håber på en dag at kunne leve af det helt. Ja, selvfølgelig. Og så engelsk musik. Og så jeg vil gerne op på det niveau, hvor Mø og Lucas Graham de er lige nu. Ja, det vil ikke være dårligt. Jennifer, jeg vil sige tusind tak, fordi du medvirker her med Bram Jerns Corner. Det har været en fornøjelse. Ja, det var hyggeligt. Og så vil jeg ønske dig alt held og lykke med din karriere fremover. Tak skal du have. Så begynder de sidste magiske minutter at løbe ud her i Jens Corner for denne gang. Men som altid kan du godt begynde at kridte danseskoene op og tune ødebøffen ind allerede næste uge, samme tid og sted. For så er undertegnet Jens Bertelsen igen klar til at føre dig ind i en musikalsk univers, du aldrig havde drømt om. And remember girls and boys, I love this kind of music and I love you all out there. Bye bye!